Hvad er det for et lys, Omar? Ser du det? Ja, hele himlen er lilla. Jeg har aldrig set noget lignende. Månen ser mærkelig ud. Skal vi gå ud og tjekke? Ja, kom, vi tager vores jakker på og går udenfor. Hørte I det? Det lød som om noget faldt ned fra himlen. Det kom fra centrum. Vi må tjekke det i morgen tidlig. Lad os gå indenfor igen. Hvorfor er der ingen biler? Ingen cykler? Det er helt tomt. Se, fru Andersen står der over ved postkassen, men hun bevæger sig ikke. Undskyld, fru Andersen, er du okay? Hun er stivnet. Prøv at sige hej til far. Kun vi kan bevæge os. Hvad sker der, Omar? Jeg ved det ikke, men husker isstenen, der faldt ned i nat? Jeg tror, den har noget med det at gøre. Vi finder stenen og finder ud af, hvordan vi redder alle andre. Psst. Hvorfor går I rundt, unge mænd? Søger I svar? Katten! Katten taler! I ser vågne ud. Månestenen er faldet. Intet bevæger sig, undtagen hjerter med mod og fantasi. Til glitrende bjerg med jer. Ingen tid at spilde. Kun I kan bringe det hele tilbage. Vi bliver guidet af en flyvende ko nu. Jeg er vågen, ikke? Kun rene hjerter kan bære stenen hjem til månen, men først 3 prøver venter jeg ved bjergets fod. Vi tager udfordringen så. Hvad er første prøve, Omar? Født om natten, gemt om dagen, tabt i skyggen, fundet i regnen. Hvad er jeg? Født om natten. Det må være noget, der forsvinder om dagen. Stjernerne. Korrekt. Visdom åbner første port. Den ser glat ud. Du kan det, Omran. Husk, balance sidder i fokus, ikke muskler. Elegance, min ven, du svæver smukkere end mig. Hvis jeg bare kunne tegne en dør. Prøv. Intet er umuligt i natten. Kreativitet åbner veje, intet andet. Vi må røre den sammen. På 3. 1, 2, 3. Placer hjertestenen i månehjertet. Når det sker, vil balancen vende tilbage. Jeg har aldrig følt mig lettere. Se, dernede byen vågner. Voksne rører på sig. Blomster springer ud. Vi gjorde det. Vi gjorde faktisk det umulige. Tror du, nogen kan huske det? Ingen ved noget. Kun os. Ingen vil tro os, hvis vi fortæller det. Nej, men vi kan danne Brødrenes Helteklub. Hold klar til næste gang byen har brug for os. Brødrenes Helteklub. Hemmeligt håndtryk.